Jeg kan ikke finde vej. Jeg har ikke nogen vilje mere. Jeg er færdig. Jeg er færdig. Ja, men viljen vil vise os vej. Okay. God oversigt. Det er fandme en dårlig vilje, du har der, men det hjælper jo ikke en skid. Det vil faktisk være, tror jeg. Måske. Er du okay? Oh, det var da meget godt, det her. Synes du? Ekko. Synes du? Ja. Kan vi prøve at vilje at sende et sted hen eller noget? Se det her. Det kan noget. Supermiljøanlæg. Yes, du kan lade smut. Yes, fuck det her. Lord, jeg har en vilje. Jeg har en god vilje.